I dag der vil jeg fortælle jer om, hvilke tanker jeg har gjort mig om min konfirmationskjole, og så vil jeg vise jer mit endelige valg. Jeg har gjort mig rigtig mange tanker om, hvordan min konfirmationskjole skulle se ud, og jeg har altid været helt vild med blonder, så jeg tænkte, at det skulle da helt klart også være på skolen. Kjolen. I starten der tænkte jeg, at jeg ville gerne have langærmede blonder, men det kan man så lidt fra igen. Så tænkte jeg mere på, at den ikke skulle være så stram, for jeg kan godt lide, når den går lidt ud for neden. Jeg var jo inde med vi unge og prøvede en hel masse flotte konfirmationskjoler, men der var bare en af dem, som jeg forelskede mig fuldstændig i. Efter at have prøvet den her kjole, der var jeg slet ikke i tvivl om, at den måtte jeg bare eje. Så det bliver mega fedt at snart skulle ind og hente den i en rigtig kjolebutik. Lige nu der er mig og min mor på vej til Kolding Storcenter, hvor vi skal hente min konfirmationskjole. Det har jeg jo glædet mig helt vildt til, så det bliver mega fedt at endelig få den med hjem. Jeg står inde i butikken, og jeg har fået kjolen på, og den er jo bare, den er bare helt perfekt. Nu der har mig og min mor været henne og hente min konfirmationskjole, og det er den, som I ser her. Og det er simpelthen bare drømmekjolen. Altså det er lige min kjole med alle de flotte blonder, og den går lidt ud hernede på neden. Og så bare det med, at der er så mange fine detaljer, det er lige mig. Jeg kan slet ikke vente med at skulle have den på min konfirmationsdag. Synes I ikke også, den er fin? I julegave, der fik jeg de her margueritøringe, som jeg tænker, jeg skal have på til min konfirmation, da de bare vil matche hele temaet, når jeg kører det her margueritema. I forhold til sko, der er jeg ikke helt sikker på, hvad jeg gerne vil have på endnu, men jeg tænker lidt enten pastelgule Vans eller hvide ballerinaer. Men hvis du eventuelt har nogle gode idéer til, hvad du synes, der kunne passe godt til det, jeg går efter, så endelig skriv det ned i kommentaren. I forhold til kjolen, så vil jeg lige prøve den på en gang til, så I lige kan se den. Nu har jeg så fået kjolen på, og sammen med det, der har jeg den her cardigan på, som jeg synes passer virkelig godt sammen med min temafarve. Og det var bare en, jeg købte af min veninde. Har du valgt, hvilket outfit du skal på endnu? Skriv det ned i kommentaren.